Hej, og velkommen til Elias & Chili. Det her det er en sørgevideo over Jeppe, som der er blevet syg. Han ligger og knikker sig derhjemme. Ja. Og jeg har Asbjørn på besøg, som I nok kender. Han har været på besøg før, hvor vi spiste Red Habanero. Det var også ret sjovt. Men nu skal vi spise tørret chocolate habanero. Ja, altså, de er skrumpet lidt, når de er tørre, men det har været helt frugter. Så, det vil komme i gang? Ja. Okay. Er du ikke klar? Jo. Godt. 3, 2, 1. Lidt sejt at tykke i, når det er tørre. Ja. Ja, det kommer pludseligt. Når det tørrer, så er der ikke så meget aromaer i. Det er mest bare styrke. Hvad synes du om den? Jeg synes, det er for meget at sige. Stærk, synes jeg. Og lige når man sluger den. Åh ja, det er også der. Man skal tygge det godt, fordi at ellers så får man ondt i maven. Ja, det gør man nok alligevel. Ja, det kommer jo an på, hvor stor en dosis chili får man får. Oh. Ja, så godt helbred, Jeppe, og vi ses.